eftermiddag. De mener, jeg forlanger muligheder. Ja, med den arbejdsstok, vi nu har. Godt, så får vi os et andet sted. Vil de virkelig afskede flere af de gamle arbejdere? Nej, det tænker jeg ikke på. For jeg tror nok, det vil sætte ondt på både byen og aviserne, hvis de gjorde det. Ikke umuligt. Derfor lader vi det være. Men hvis ikke Indian Girl er udklaret i overmorgen, så afskeder jeg dem. Mig? Nu spørger de her konsul. Det skulle du ikke stole på. De kunne tænke på at afskede mig. Mig, hvis far og farfar har været i værftets tjeneste i alle disse år. Men hvem er det, som svinger mig til det? De forlanger umulige ting, herr konsul. En god vilje kender ingen muligheder. Ja eller nej. Svar mig bestemt, eller de har deres afsked på stedet. Herr konsul, ved de godt, hvad det vil sige at afskede gamle arbejdere? Tror de afskeder dem med let hjerte? Har jeg ikke altid været den rimelige husbund? Men herr konsul, der vil familien ikke se det som deres fejl. Men se på mig og tænke som så. Det må være fortjent. Se det vel. Det kan jeg ikke bære. Det lille samfund, som jeg har kunnet bygget op på grund af en kone, som støttede mig, og børnene, som troede på mig. Det hele falder fra hinanden.